And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest. It is Group B facing Malmö. EA Sports FC 24, vi står her, kampen om broen, Battle of the Bridge. I går blev den 3-3 i Malmø, nu er vi på hjemmebane i Danmark. Brøndby mod Malmø, vi har Frederik, vi har Lasse klar til at vise dem, at vi danskere er bedre end svenskerne. Og jeg tror på dem, så lad os gå op og se, hvad der sker. Wow. TV. My name's Guy Mowbray and alongside me is Sue Smith for commentary. Yes. Det er fint nok. Svenskerne, de vil altid komme foran, men vi kommer tilbage igen. Vi har overtaget spændelsen. Ja, vi har Kør bare kont. Kan jeg bare bussen og køre kont? Nej. Jo, da. Den er man. Jeg var nede i fucking... Det gør jeg ikke, mand. Godt, dog. Mand. Står du? Ja, fint. Kald mig. Stop det. Ja. Så. De er nervøse, drenge. Kom nu. Jeg er god igen. De er fuld nervøse. Jeg kan se det på dem. Det er ham, der er også kommet med lån. Jeg ved ikke, hvordan han lever alt. Det er så frødeligt. Nej, jeg har 35... Det er fodbold. Jeg prøver på svenska også. Jeg har det Danmark. Så Knuckles, giv mig Knuckles. Bare tag det roligt, dreng, please. Rødt. Nej. Okay, prøv at. Vi tager den tredje kamp. Vi skal bare vinde 4-0. FC 24. Hvad hedder det? Ja, energien starter lidt heroppe. Nu er den lidt dvalende. Men vi er her stadig, fordi der er faktisk en mulighed for, at vi kan spare den her Øresundsbro, hvis vi vinder 5-0. Vi går ikke efter uafgjort. Vi vinder 5-0. Det er det, vi gør. Men drengene her, de er gode. Der må jeg give dem lyseblå. Forstår du? Det er en fed farve, men guld er federe. Og vi viser det. 5-0, let's go. Kom op, PSG. Ja. Det bliver sådan en. Det er det sygeste. Oi. Ja, tro på dig selv, bror. Ja, det, nej, du skal gå hele vejen ud, bro. Vi har den. Hvad er det for et spil? Du havde haft den der. Hvad er det for et spil? Giv en genpas. 2 sekunder. Mikkelsen selvmål. 6-1. Yeah. We have this. I know. Vi kan udtage, hvis jeg har konstant pres på nu. 5 mål på en halvleg, det kan vi altså godt. 5 goals in one half is possible. Everything is possible in life. You just have to believe in it and achieve it. Nej, vi går efter 5 mål. 6 mål. Det er det, vi gør. Er det 6 mål? Det er 6. Er det 6? Er det 6 mål? Er det ikke 6? Ja, vi skal 6 for at vinde det hele. Malmø gør ikke. I kan godt lige give os 1 mål. Bare lige 1 mål, gutter. Ja tak, mand! Nej, mand! Lort, mand! Kort, sløjt er nu, gør han ikke? Ja tak, mand! Hvad så, mand? Hælder han, eller? Iskold! Du skruer ikke på! Hvad endte der? Der var ude i skud! Okay, så er det ikke helt pinligt. Vi skruer et mål. Ja, vi skruer et mål. Nej, stille det ikke pinligt, Jamal. Og så står vi her foran Brøndby Stadion med energien lidt nede, fordi vi tabte desværre. Brøndby tabte totalt score 8-4. Vi kom tilbage med uafgjort resultat og skulle vinde den på hjemmebane. Men det skete desværre ikke. Men ved du hvad?
Al held og lykke til Malmø-drengene. De gjorde det rigtig godt. Det gjorde vores drenge også. Og tusind tak, fordi I så med. Det er det hav. Og tak.